Ja. Jeg troede, det var gode. Ja. Ej, den er så fin, den der, Emil. Ja. Åben blev hængende. Ja. Satan, mand. Please blev hængende. Du skal bare koncentrere dig om den. Så skal jeg nok se, om jeg kan være heldig at få i nettet. Det er fint nok nettet, den kan lige dreje lidt rundt i hjul. Lige stille, forsigtigt. Ja. Op med stangen. Jeg kan ikke komme derhen til endnu. Men nu ser den op i overfladen, skal jeg ikke tage den. Nej, det bliver ikke. Rulle. Ja, det er mig, der skal tage at rulle nu. Jeg kan simpelthen ikke se den ordentligt. Nej. Det går jeg ind under. Sådan, Emil. Wow. Pisse godt, man. Fuck, man. Nej, den er god. Hold kæft, det er konge. Og den er blank. Ej, ind med den der. Hold nu kæft, den er fin. Det der 55, 60. Det er sjovt, den har sådan. Prøv at se, halen er lidt sort. Hvor fedt, mand. Sådan. Jeg vil lige prøve at vide, er du sikker? Skal det lige have en i andkant her? Ej, den er fin. Så. Skal du med hjem? Jeg siger, den er en, der har været oppe at lege. Men det gør vi.